automatisk tinbox, der taler rundt om maskinen. De elektriske og pneumatiske komponenter i hele maskinen er lavet af kendte producenter i ind- og udland. Opviklingsstrukturen er enkel, og båndet kan hurtigt justeres og udskiftes. Kvaliteten er pålidelig og stabil. Fødevarekvalitet silikone trykrulle, god slidstyrke. Det er dit ideelt emballageudstyr til mad, snakmad og andre industrier.